Meget kan man sige om givskudsås kameler, men kønne er de ikke, når vinter bliver til forår. Læset og pjaltet er nok de ord, der karakteriserer de store dyr bedst. Men der er nu heldigvis ikke noget galt med dem. Det kan Kim, formidler i Safariparken, berolige os med. Rent udseendelsesmæssigt, så viser de sig altså ikke fra deres bedste side, synes jeg. Ej, i øjeblikket er der faktisk nogle gæster, der udtrykker lidt bekymring for kamelernes udseende. Men det er der nu ikke en stor grund til. Grunden til, at kamelerne de ser sådan lidt lase ud i øjeblikket, det er, at de er ved at smide deres vinterpels. Ude i naturen der lever kamelerne i Gobiørkenen i Mongoliet, og selvom de lever i en ørken, så er det faktisk et område, som er meget koldt om vinteren. Der kan godt være ned til minus 30 grader, så derfor er det vigtigt, at de har den her meget tykke pels i løbet af vinteren. Men sommeren i Gobiørkenen er meget varm, op til 40 plus grader, så derfor så er det ikke så smart at have sådan en tyk pels om sommeren. Så den smider de nu her i løbet af foråret, og derfor så ser de altså lidt laset ud nu. Men om en måneds tid eller to, så er de alle sammen fuldstændig ens igen og har en fin kort pels. Og det giver store mængder af lækkert, blødt og varmt kameluld. Desværre sælger en zoologisk have ikke ud af varerne, skulle vi lige hilse at sige. Kim, du sidder med en kæmpe uldtot. Er det en, du selv har revet af? Nej, det er en, der er faldet af kamelerne, enten af sig selv eller fordi de har kløet sig op af et eller andet. Men vil det gøre ondt, hvis man rev sådan en tot af? Altså, så længe det stadigvæk sidder fast, jamen, så gør det selvfølgelig ondt. Men når det først er blevet helt løst, jamen, så kan man faktisk godt lige så stille forsigtigt hive det af.